Vi har vores Isabella-telt. Ja. Pindetagen i nye farver. Commodore. Nye farver. Dark. Nej, Commodore Nord hedder den der. Så har vi Darken nede for enden. Ja. Og vi har Ventura. Og så har vi Capri Nord. Så der kan folk vælge det, de vil have? Der kan de vælge. Ja. Og der er lidt lægesejl der. Ja. Vi har solsejl der. Gennem noget solsejl. Solsejl, ja. Så kommer vi over til luftetelt. Ja. Ja, det kræver lidt af vejr. Der er mange forskellige smagsønsker, ikke? Det er der. Ja. Så er der et deltelt. Ja. Og et universalt telt. Ja. 4,20 meter. Ja. Får så også i 3,60. Og et vintertelt. Ja. I for indgangen har vi Isabella tilbehør. Ja. I form af stole og tøj og møbler i det hele taget. Der har vi demovogn med mover, både med manuel indkobling og med automatisk indkobling. Okay, så man kan se forskellen. Ja. Du har solceller, der har vist. Så kommer vi herhen. Ja. Der har vi igen noget af... Lidt for en værd smag her, ja. Bord og stolen. Ja. Bare den meget rundt der. Ja. Jamen, det er jo dejligt. Det er altid fristende at gå ind og lige kigge lidt og se, er der nu hvad er der? Er der noget, vi mangler til campingturen, ikke? Så er der alle dimserne hele vejen op. Ja, de er vigtige. Ja, det er der lidt af. Og der hænger der en del i hvert fald. Der er. Vi plejer at have det mest hjemme, ja. Ja. Det er mange gange folk, der lige mangler en eller anden lille ting. Og lige sådan herovre Isabella. Isabellas tilbehør. Ja. Service. Ja. Ja. Og toiletprodukter.